Du prøver sgu at køre videre. Sådan, Stefan. We did it. Nå. No. Men har I stadig brug for hjælp i tog? Nej. Vi har den her. Jeg tror, vi klarer den, faktisk. Fedt. Vi har ikke flere missioner her, har vi det hos? Det tror jeg faktisk godt lidt, der er. Skal jeg lige kigge? Not a drill. Signe, du kan bare køre scouten tilbage, så dragger jeg bare din. Hvis det er. Ja, yeah, deliver to the drilling site, metal beams. Er det bare den, vi tager om? Åh ja, den er også meget, den er ret kort. Take it, so I can... Oil rig drill. Den kan du få i factory. Hov, du skal tage noget derop fra, Ja. Det kan jeg jo ikke, jeg har ikke lavet på. Nå, okay. Nå, skal man have lavet for det? Jeg har ikke nogen trailer eller noget. Hvad er det? Construction rig semi-trailer? Er du sikker på, at du ikke kan tage den? Prøv lige at bakke hen. Bakke hen til den og tryk attacks. Jeg ved ikke, den er også sådan grayed out på en eller anden måde. Nå, det er bare sådan en kæmpe trailer, der står med Dave. Den kan du ikke tage. Eller kan man? Prøv at trykke attach trailer. Åh, satan! Jeg ved ikke, hvad det er, jeg kører med. Ja, det er den der. Det er den, du skal have derhen. Er du sikker? Ja, 100. Den bevæger sig på mappet, når du flytter den. Der står bare metal beams, skal ja, du ikke? Jo, men det er fordi... Det er fordi, de er locked. Men kør den derhen, så har vi den derhenne. Okay. Så du skal have den ind til det, der hedder drilling site. Oil rig drill. Det ved jeg så ikke lige, hvor kommer. Okay, men metal beams... Tror jeg faktisk. Okay, men så skal jeg lige tilbage med den her. Nej, det er service spare parts, der er heroppe. Du skal have en trailer med. Det er derfor, jeg vil skifte. Jeg har bare lavet en trailer, en lille trailer. Det er alt, der er fucking vej, næsten det meste af vejen. Hvorfor er jeg out of fuel? Jeg har lige sat fuel på den her. Er den stadig damaged? Husk du at repair den? Ja, jeg har repair den. Det er en fucking motherfucker trailer, det her. Er du dumt, den er stor. Vi ser, hun også i går. Det er lige før min lastbil styler. Men hvor fanden er det der så for roofraken henne så? Nå. Nu tager vi bare feedstein, den ved vi fandme. Og så tager vi en lille trailer på. Undskyld, er det her bucket eller hvad? Jeg har lige fuelet den op to gange nu, og der er ikke noget benzin på. Er du sikker på, at du trykker fuel? At du... Ja, fordi jeg kan se, at der er ikke noget fuel på den anden. Der er ikke noget fuel på nogen af dem nu. Nej. Det vil jeg sgu ikke. Nej, der er ikke noget fuel på nogen af dem jo. Så kan det jo ikke lade sig gøre, ja. Hvad gør vi så, Fus? Men jeg tror ikke, fuel forsvinder. Men hvis I tror, det er helt legit, at det er bugget, så kan I jo bare, så kan I godt reset, tror jeg. Jamen, du kan prøve at se her. Kan du ikke se på vores, på mappet, sådan, hvor meget fuel vi har? Jo. Kan du? Du kan se, der holder tre biler oven i hinanden. Klikker på hver enkelt en af dem, så er der ikke noget fuel i. Men der er en fuel carrier. Kan I have lagt den ned i fuel carrieren? Nej, fordi den er også tom. Langt væk. Også, tror jeg. Nej, den er også tom. Okay, ja, det kunne godt virke som om det var bug, måske.
Nå, ja, det er mærkeligt. Det er underligt. Det forstår jeg. Vi tager en recover, så... Okay. Ellers så havde vi kunne køre hjem på det. Når der var 150 liter. Jeg kan ikke rumme rundt og hjørne med den her fucking trailer. Altså, I skal tage jeres bil med. Jeg tror I skal trykke recover. Ja. Okay, det har I gjort. Okay. Ja. Okay. Det er godt så det. Det her, det var min yndlings Linkin Park sang. Hvem? Jeg spurgte. Du kunne aldrig finde på det. Så. Altså, skal jeg tage en af de der heavy carrier, eller hvad? Så vi kan få noget på? Eller hvad vil I gerne nu? Jeg ved ikke, vi er jo på et helt andet map. Jeg tror, man vil klare den. Gode gamle Linkin Park, det var så fucking på dengang, mand. Shit, det var godt. Rød og gummibåd, kostal. Jeg kan virkelig sådan finde ud af, om du requester det for at troll, eller du rent faktisk hører det. Okay, det kunne faktisk godt ligne at logge på, men ikke kære, der kom. Så er det, så det er ikke. Houston, we have a problem. Det gjorde jeg satme også, Simsa. Hvor gammel er du egentlig, Simsa? Og hvor er du fra? Hvem er du egentlig? Snap alder nem idé. Snap alder nem idé. CPR-nummer, adresse. 34 for Silke Bronx. Fuck, hvor hygge, man. Jeg tilbringer en del tid i Silkeborg. Hvor i Silkeborg? Hvad hvis vi er naboer? Fuck, det er sygt, hvis vi er naboer. Nå ja, Signe, jeg spiller med, er også fra Silkeborg. Men min mor bor i Silkeborg, simpelthen. Så der er jeg over et par gange om året. Jeg kan nøjes med et andet kort og kode. Dosis. Pas. Tilsætningskort. Kørekort. Silkeborg skulle nyt blive, der er det i hvert fald. Jeg kan virkelig godt lide Silkeborg. Størrelse af byggefælge. Jeg sidder sådan ret meget fast lige nu. Gør du? Ja. Man er kun en ægte bror, hvis man er fra Amager. Lorteøen, jo. Skal du tage et dobbelt ind det sted, du selv arbejder på? Nej, jeg kan godt lide Amager. Gør det, ikke? Amager. Det er vel også snart på tide at flytte til Danmark. Du ser mig aldrig flytte til Jylland. Hvis jeg en dag siger, jeg vil flytte til Jylland, så må du skyde mig. Altså, så må du skyde mig. Det må du. Fordi så er der, jeg er enten bit af en zombie, der har overtaget min hjerne, mener en parasit, eller så er jeg under, så langt under tøflen i et eller andet forhold, at jeg lige så godt bare kan dø. Damn. Der skal nok sætte en headman efter dig med, hvis det er, du flyver til Jylland. Ja, tak. Simpelthen sådan, damn, he really do be spitting facts. Det er Signe, der er fra Silkeborg. Spil om. Hvad er det for et skuffet cover af Sleeping My Day Away? Det er Signe, jeg spiller med her. Hende, der hedder Yndi Yrsa, inden i det, jeg spiller. Det er mig. Nej, præcis, Silence. Det, jeg kunne lige så godt være svensker, så. Men det er det jo, fordi bla bla bla. Shut up. Slave. Nej, jeg læser den på forhånd. Jeg har aldrig sagt, du er svensker. Hvad? Men det er du jo, wait. Altså, hvad for en mission tracker I lige nu? Not a drill. Not a drill. Lost trailer. Det prøver jeg lige godt at tage. Kostal, behøver man virkelig at logge ud, før man kan logge ind på en ny Microsoft-account? Fuck, jeg glemte at tanke op. Jeg er så tæt på at kunne nå den her fucking... Det er et wag, hvis man skal det.
Og hvor er I så henne? Er I Black River? Men hvorfor kan jeg ikke have Metal Beams bag på mig her? Jo, godt. Maxen tror jeg er millionær lidt udelig. Er du jo så? No. Du skal jeg tage noget trailer med, hvis der er, I skal bruge det. Jeg er ikke helt sikker. Fordi der er sådan en oil rig drill, men jeg ved ikke helt, hvor vi får fat i den. Men jeg tror, vi har styr på det. I hvert fald til den her mission, men jeg har ikke tjekket de andre missioner. Fair nok, så jeg skal ikke lige kunne sige det. I will try then. Okay, jeg tror, jeg kører herned igen, og så kører jeg herop. Men så vil jeg over på vej, bare prøve at komme op. Og man kan også køre over der, jo. Men jeg ved ikke, om jeg vil prøve med sådan... Ved I hvad, jeg prøver sgu at finde den der trailer, der vi engang mistede den. Den ligger stadigvæk ude i vandet. Jeg sidder fucking fast. Nu igen. Det er fucking dybt, det her mudder. Oi, I'm free! Vi prøver den her, det er en lidt kortere rute. I think I'm free. Det her det er en cursed sang. I'm free! Det burde faktisk være simpelt, at der kørte med den trailer her. Skal jeg komme og tage over, eller hvad? Nej, jeg er fri nu. Jeg er på vejen igen. Men det kunne måske godt være, at du kunne komme over alligevel simpelthen, fordi at jeg frygter lidt, at jeg kører fast eller dør på turen her. Okay. Åh, det er en lunen version det her. Det er den rigtige. Men hvordan fandt du streamen, Sam? Nu er jeg på rigtig vej, inden jeg går ud. Vi skal ind til drilling site, ikke? Jo. Ej, en pissvej, den sender mig ned af her. Kører du bare hovedvej hele vejen igennem, Fus? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg kører lige op i byen her, og så drejer jeg lige ned på en vej. Kan jeg gøre sådan her? Jeg kigger lige i kor. Ja. Så jeg kører op i byen, og så ned i højre hjørne, der kan man sådan komme ned til en lille vej, hvor man kan køre over en et eller andet vand på noget tidspunkt, og så er der ret kort vej hen til drilling site. Jeg har lidt problemer her, simpelthen. Okay, men så kommer jeg. Jeg skal have noget fuel. Fuel, siger du? Ja. Vil du være? Jeg kiggede bare på Danske Streamer, og så du spillede Mudrunner, og den vej fandt jeg der. Fuck, hvor hygge. Fair enough. Jeg tror sgu også, jeg sidder fast. Kiggede i browser? Nå, men der kan jo være mange sådan måder. Det kunne også være, at han var kommet fra YouTube eller andet. Jeg har jo også YouTube-videoer, der linker jeg da også i min Twitch. Så man ved det jo, ikke? Jeg synes, at Mudrunner er et fedt spil. Det synes jeg også. Altså, du er med på, at det her ikke er Mudrunner, ikke? Det her er SnowRunner. Mudrunner er etteren. Det kan også være, at han kom på OnlyFans, for eksempel. Han har lige så kigget lige op i mit røvhul, og så var han sådan... Det kan være, han streamer på Twitch. Ej. Det er sgu fucked up. Det er fucked up sagt, Silence. Men hvorfor er det SnowRunner, når I er i mod? Fordi der er sne. Der er snebaner. Okay. Okay.
dumt en hoppeborg det her. Part 1 af 2. Så er der kode i chatten til de hurtige. Stefan, skynd dig at tabe ud. Jeg sidder lige og leger med den her kæmpe fucking trailer. Det er sgu første gang, du har sagt nej til sådan en kode, så. Jeg er stolt af dig. En kode til hvad? Det er nok et spil på Steam. No. Jeg siger det bare, den har været nedbygget til den her trailer. 100% vi ikke engang skal bruge den her lorte trailer. Jeg sidder sgu i saksen her. Får ikke dig hjælpen, er på vej. Han kommer ikke med det sidste af den. Åh nej. Men det er sgu da noget af en rute, jeg skal ud på. Gå, så du må lige komme med det sidste af den. Hey Fus, må man gerne skifte til garagen for eksempel? Hvad skal man køre derhen? Nej, det må du godt. Du må godt skifte bil. Men du må ikke bare flytte din bil til garagen. Nej, det er ikke i orden det der. Nej, det er også det jeg mente, det der med at jeg kunne hoppe hen i garagen, så jeg var tæt på Stefan. Nej, det må du ikke. Du må ikke flytte din bil. Du må ikke fast travel. Nej. Ja, det er det jeg mente, fast travel, ja. Nå, men Stefan, bliver du sætten der, eller hvad? Ja, så længe jeg sidder fast, så bliver det siddet. Okay. Så tegner jeg lige en rute her. Jeg sidder godt fast, hvorfor? Hvad fuck er det for et spil? Hvad hedder det? Ryki. Ryki? Ryki. Okay. Hvordan staver du det? R O med umlaut K I. Ryki. Så Ryki. Det her, det kommer ikke til at gå. Det ser faktisk sygt nok ud. God gamle P.O.D. fuldstændig. Det var også ren klasse. Nej, jeg sidder og bogstaveligt talt fast. Norsk spil. Imellem et træ og en trailer. Between a rock and a hard place. The youth of the nation. Hørte jeg også meget. Ja, det var også et af de der bands, ikke? For mig, der var det meget Linkin Park, System of a Down og Rammstein. Det var nok de tre, jeg hørte allermest. Og Disturbed. Jeg tror ikke, jeg kommer ud herfra, ærligt. Er det ikke dem, der har lavet Nede med sygdommen? Jo, det er det nemlig. Sygdommen. Lad være at vælte. Tak. Ja. Åh, oh, det var safe. Fucking safe, det der. På din Walkman. Jeg havde faktisk en Walkman på et tidspunkt. Ej. Jo. Men det var, det var da jeg var sådan noget, det ved jeg ikke, der har jeg været sådan noget 7-8 eller sådan noget. Der var der, ikke sigt. Der var der varme tracks på Walkman'en. Jeg havde sådan en, hvad er det nu, det er sådan nogle, hvor du sætter din høretelefoner i, og så... En MP3? Ja, det var en MP3-afspiller, men det er sådan en, en iPod? Nej, jo ikke. Nej, det var sådan en helt gammel MP3-afspiller. Alright. Og jeg bragede bare op for den der, siger dig. Det må jeg have set dig, ja. Jeg bragede så meget. Jeg har stadig en kæmpe pose, flere poser i min kælder, fyldt med CD'er. Jeg gik fucking meget op i CD'er. Og hvorfor havde du med poser? Det havde jeg heller ikke, men da jeg skulle flytte, så lagde jeg dem der noget. Hvad du har CD-dealer eller sådan noget? Nej. Slet ikke. Jeg har været... Hvad? Random musik. Jeg hører sådan noget helt random musik i den der B3-afspiller der. Det gør du stadig, kan man sige. Men... Jeg ved det, hvis jeg hører nu. Dengang, der var det bare sådan... Ja, hvad er der nu? Tak for det, Jabba. Tak for dit host og raid, mate.
Håber du har en fed stream. Hygger I? Det gør vi i hvert fald. Vi er på fuld arbejde her. Vox Pop. For mig var det mere boogie-listen og noget. Oh, warmest. What the fuck? Jeg byggede lige et eller andet herover. Fuld bygning. How the fucking god. Tak for det, Jabba. Fornøjelse med den. Okay, jeg ved ikke lige hvad der skete. Vent lige, fik jeg den der truck der eller hvad? Kan jeg gøre sådan her? Nej, det er ikke en truck for sig selv, det er bare en anhænger. Nå, det må være en oil rig drill, det der. Høj, der kommer stone fan. Ja, det ligner en oil rig drill, det der. Så er det lige, der kommer en stone fan. Ja. Er det ikke Stefan? Er det dig, der sidder sgu fast? Jeg sidder stadigvæk fast. Skal du have noget bens, inden jeg kører videre? Ja, det kunne være foderen. Det kunne være gufferen. Jeg kan godt lige skille lidt vælter, når jeg dytter. Ja, det er jeg meget tror faktisk, det skal være to om at få mig ud, hvis jeg skulle hellere. Nej, prøv at lade min kan sagtens tage dig selv. Selv den er på. Tykker du heller ikke, Stefan? Så tror jeg ikke, du har set den trailer, jeg kører med. Jo, Stefan. Prøv at lade, jeg kan tage dig og den her trailer, og hans trailer. Eller og den okay. Trailer. Ja, altså, selvtilliden fejler ikke noget hos Simla i hvert fald. Fueler du? Ja, sådan. Prøv at se, hvor hurtig den er. Miau. Mega hurtig. Skifter nu. Connection loss. Nå. Rip, Steven. Nå, men så kan jeg jo lige så godt bare vende rundt, jo. Så kan du have den trailer, der står derovre. Jamen, det kan jeg jo ikke, når jeg har en trailer på nu, jo. Så skal jeg lige af med den. How the fucking god. Åh, oh, nej. Hvad så? Nå, den, det er bare... Okay, ja, Steven er røget væk, men traileren står stadig midt ud i det hele. Okay, skal jeg lige track den der, fordi jeg kan ikke se den nede. Ja, gør det. Men traileren, den er jo ikke... Altså, det er jo ikke noget med missionen, er det der? Jo, det er. Du kan bare ikke se det endnu, det er derfor, du skulle hen. Hvad hedder den? Den hedder Not a Drill. Er det under Husky? Det er under Dyson Diesel. Men hvad er det der oil rig drill? Hvor får man den? Det er bare i orden. Altså, jeg kan ikke se traileren. Oil rig drill, det er den der, du skal hen og hente. Det viser den på kortet. Det er sådan en... Det viser den bare ikke, nej. Tror du ikke, det er den anden bane? Den er. Det kan godt være. Lad mig lige prøve. Nej, jeg kan stadig ikke se den. Jeg skal bruge en kode. Koden er... Du får den lige her i chatten. Jeg nåede ind for dig, Steve. Oil rig drill. Nice. Jeg er bare siddet klar. Du har ikke engang spillet det første nu, så du kan ikke engang komme ind. Nej. Fucking noob. Hvad? Det giver rigtig nogen mening. Jeg har købt Game Pass, men jeg må ikke få SnowRunner. Holy shit, en fucking trailer. Du prøver at sælge noget af her. Det er så værst. Det kan jeg da se.
Jeg håber da, du kan se. Jeg har ikke nogen lastbiler her. Okay, man skal ind til Smithville Dam for at få fat i den der. Flatbed semi-trailer. Men så går jeg på smat. Så går jeg ind på jeg har min lastbiler herinde alligevel. Tror du, du skal have hjælp til den simpelthen? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg skal, den er sådan, jeg skal op ovenover den, fordi den er... Den er stuck i lucky. Okay. Hvorfor kan jeg ikke se min lastbil nogen steder? Det kan være, du skal lige ind og reclaim den. Det skal man nogle gange. Where? Altså, hvis du, den må være i garagen jo, fordi når du går ud, så resetter det. Den er vel i hans tidligere garage, hvor han, hvis han ikke har brugt garagen herinde, så er den stadig i hans gamle. Altså for eksempel i... Ja. Nå, men han har været i garagen herover. Så er den i den her. Den er ikke. Så må du den lige tjekke. Den er heller ikke i den anden. What? Jeg har den her. Den var her jo. Nej. Nu skal du holde op. What the fuck? Det var bare, han kan ikke huske, hvor han sidst har været, altså. Jeg finder dig ikke, eller? Det gør du bare. Jeg har du bare givet en fucking kebab-menu. Du har faktisk aldrig smagt kebab. Nej, det er ikke rigtigt. Men nu rykker du til Smithfield Dam. Ja. 3 Days Grace, det var også et af de bands, jeg hørte rigtig meget. Hvad ligger du øvrigt med? Hvad fanden laver du, Signe? Ja, hvad laver du egentlig, Signe? Det er langt siden, vi har hørt fra dig. Hun er ved et eller andet Lost Trailer. Er du muted eller hvad, Signe? Er du muted eller hvad? Muted. Så henter jeg en oil rig, og så kommer jeg til Black River, okay? Kan du ikke tage den der oil drill? Kan du ikke lige finde ud af, Stefan, hvordan du får fat i en oil rig drill? Jo, den er heroppe. Åh, oh, nice. Service hop. Fedt. Sådan en må du godt tage med til drilling site. Det er sådan en, tager jeg med til drilling site. Jamen, vi ses derovre. Vi ses på drilling site. Jeg siger, der er død, eller hvad? Jeg ved det ikke, hun siger ikke så meget. Signe. Steven Singh. Drilling site, også kendt som Steven Singh. Don't expose me like that. Hvad skal der for det her lys her? Har du styr? Du prøver Winston? Nej, men det er fordi den siger to svar. Jeg væltede herovre med en. Ja. Hold det gæft. Shit. Det var ikke så smart der. Det var fucking muligt at se, hvad der skete. Det var, jeg lige skulle tage den af. Nice, kan du eventuelt lade den ligge der, og så lige hive mig op? Eller også, ja. Åh, jeg håber, jeg kan få den ned igen. Åh. Ja, der er ret stejl her, det skal man lige passe på. Inden vi får, vi slet ikke skal bruge den dernede. Det skal man. Ja. Jamen, jeg er der lige om. For helvede. Det er jo kraftedeme, det ligner jo kraftedeme et skib, man jeg slipper ned af her. Det
Det er en fucking stor trailer, det der. Det er helt vildt. Du sagde, du var der lige om lidt. Ja. Bro, jeg kan ikke engang se dig. Nej, men jeg skal lige ind og have en plade på bilen, som det hedder. En plade har det. Ingen registreret, eller? Jeg skal lige have prøvebladet på, du ved. Nej, simpelthen. Det var heller ikke sjovt, altså. Det var ikke... Sluk lige jeres bil, du skal så den ikke bruger noget fucking... Det gør den heller ikke. Du kan se 0,0. Slap af, Gus. Prøv bare at være flink og give dig noget fucking... Ja, Sørensen.